Okay, så i dag skal vi lave et trick med den her. Så nu gør jeg lige klar, og I må simpelthen ikke se det. I ser det lige bagefter i videoen. Jeg lover det på mit liv. Okay. At I ser det lige bagefter. Altså lige bagefter jeg har lavet, eller i gang i videoen i hvert fald. Midt i videoen. Okay. Så i dag vil jeg prøve at lave et trick med en tryllestav. Og tricket, det er simpelt. Du holder en ting i den ting her, eller du holder tryllestaven her. Jeg siger ikke, hvordan det er endnu. Og så gør du bare sådan her, når du har lavet den. Og så prøver du selvfølgelig at gribe den. Så det du gør, det er, du kan enten dreje den rundt sådan her, som jeg ikke helt ved, hvordan man gør. Eller du kan lægge den på din finger, hvis jeg lige kan lægge. Sådan agtigt på din finger, sådan der. Og så drejer du den rundt om din finger. Ikke alt for hårdt, fordi ellers så bliver det lidt svært at få den af igen. Så når du har drejet den hele vejen rundt om din finger, her, sådan her, så prøver du at skubbe den lidt af fra oven. Altså her. Så den kommer af, sådan der. Nej, oh my god. Og så lægger du den, ja nu gider jeg ikke at lægge den igen. Så lægger du den i din hånd, og så gør du enten sådan her, eller sådan der. Og så springer den op. Det er det. Husk at like og subscribe. Håber I nød videoen. Vi ses. Hej.